jeg har skrevet min beskrivelse. Jeg kan jo få noget at hækle, så jeg vil godt vise jer i dag, hvad jeg har hæklet, og hvad jeg er i gang med at hækle. Og det bliver ret spændende. Så bare glæder jeg til at se det. Og hvis I ikke kunne høre, hvad jeg sagde, så det kommer til at blive hyggeligt. Så her, nu kan I se det her. Det jeg har lavet, er det jeg er i gang med. Og jeg har hæklet en halskede, som jeg synes, det er lidt svært at se, men jeg har hæklet det. Jeg vil bare ikke se det så meget, for det er sådan noget fluffy garn. Jeg har lånt det af min BFF Sofia. I dag vi går ind som klasse skole. Og så skal jeg bare lige sådan hækle knude, sådan hækle dem på noget sådan sammen. Og så har jeg også bare lige lavet den her snor. Kæmpe lang snor. Og så hækler sådan en minitaske til min lille knude. Og det er sådan en lille på måde. Og jeg har slået til min søster, men jeg kan ikke finde den. Og så er det sådan den her, eller om det er putte i sådan en drikkedunk eller sådan noget. Og den tror jeg giver væk. Og det er også den her. Den giver jeg også væk sådan en drikkedunk til en ting holder. Og så har jeg lavet sådan en der-agtig rund halsjakke-taske. Jeg kan bruge sådan en ting, eller skal jeg bare bruge den til sådan en her. Og så har jeg lavet den her bølge her til en hans bamserbrød. Min lillebrors bamserbrød, det ikke. Du kan bare sådan have hæklet. Og så har jeg lavet den her scrunchie. Og så har jeg lavet den her scrunchie. Og jeg har også selv fået en scrunchie. Ja, så de her to har jeg selv lavet. Og det er meget nemme. Og jeg har også fået en til min mor. Jeg har også lavet nogle til mine veninder. Jeg har også hæklet meget mere, men jeg kan ikke finde det. Jeg har sådan ikke hæklet sådan en kæmpe lang snor. Her er jeg i gang med at hækle sådan en her igen til en af mine veninder. Som en lidt sent fødselsdagsgave, fordi jeg har været færdig med den. Den har været i gang med at hækle. Og så til dem piger, som ser med på YouTube-kanalen fra min klasse, jeg vil bare sige, at jeg begynder snart at hækle scrunchies. Det går snart at gå i gang med. Så jeg skal bare vente. Så ja, det var bare det for i dag. Hej. Jeg har også hæklet den her sådan bamseagtig sådan squishy. Jeg har også hæklet indtil med den her givet som en fødselsdagsgave til en af mine venner fra klassen. Så ja, det var bare det, jeg havde lige glemt den her. Så ja, vi ses. Hej.